MIT, Sloan Management Review og Boston Consulting Group. Og den er ret interessant, fordi den viser, at størstedelen af erhvervsledere de opfatter bæredygtige strategier som en konkurrencemæssig nødvendighed. Så er man da et godt skridt på vejen. Bæredygtighed er kommet på virksomhedsagendaen, så vi arbejder ikke forgæves. Og virksomheder, der praktiserer bæredygtighed, de oplever rent faktisk, at forskellige grupper, både internt og eksternt i organisationen, de samarbejder. Og så nyder de en økonomisk gevinst baseret på deres bæredygtige aktiviteter. Det er lidt svært at måle, men det er nogle gange det resultat, de har fået ud af det. Det er jo rigtig, rigtig godt at vide. Ja. Så til den gode historie. Phoenix Design Aid, de er et eksempel på, hvordan en dansk virksomhed, når den gør det godt, arbejder med samfundsbesvarlighed og kompetenceudvikling. Og den her virksomhed er stiftet af direktør Dennis Lundø Nielsen, som vi nu vil se en del til. Men altså, det er en virksomhed, der fremstiller grafiske løsninger, og de kræver af deres samarbejdspartnere, at de efterlever alle deres høje kvalitetskrav, som er beskrevet i deres ISO-ledelsessystemer. Og hvorfor gør de så det? Ja, jeg interviewede direktøren og spurgte ham, fordi det er jo altid interessant at vide, hvorfor de egentlig gør det. Og det gør de for at gøre en forskel. Der er selvfølgelig mange virksomheder, der gør det rigtig godt på det her punkt. Grunden til, at jeg synes, Phoenix Design Aid er interessant, er, at de er den første grafiske virksomhed til at modtage noget så tørt som en DS 49001-certificering. Ja, og så de kvalitets- og arbejdsmiljøcertificerede, de er den bedste ambassadør for UN Global Compact. Det er helt vildt, så meget de gør. Men det jeg også vil sige med det, er, at i virksomhederne, der tænker man rigtig meget i certificeringer, standarder, i efterleve principper og afrapportering, fordi det er den eneste måde, de kan vise udad til over for kunder og leverandører på den sags skyld, at de gør noget på det her område. Og så er det selvfølgelig også, fordi virksomheden skal overleve, og der er en kunde, her i det her tilfælde IBM, som simpelthen kræver, at de har den her certificering, de skal have en handel op at køre. Og så er det innovationsstempel. Og det er ret vigtigt, at man husker på, at virksomhederne, de gør det her, fordi de gør noget specielt i forhold til konkurrenter. Det skulle gerne være sådan, at man integrerer CSR, som det nu i det her tilfælde hedder. Vi har også snakket om, at vi mangler lidt et ord for, hvad er det her? Bæredygtighed eller CSR, hvad er det for noget? Men i det her tilfælde er det CSR. Men at man implementerer det, integrerer det i kulturen i virksomheden, fordi det er jo lidt problematisk, synes jeg i hvert fald, når CSR-afdelingerne, de sidder og tager sig af det, så kan de andre vaske hænder, der er nogen, der sørger for, at vi er, hvor vi skal være, og alt er godt og etisk. Og de baserede ledelse skal gøres, og ikke bare omtales, så giver det mening. Og det var sådan det, jeg fik med. Det var det, han gerne ville udtrykke. Og så spurgte jeg ham, om han havde nogle gode råd til uddannelsesinstitutioner. Og der var hans bedste råd, at uddannelsesinstitutionerne, de skal være gode eksempler for det, som de gerne vil lære eleverne eller de studerende. Nu kommer jeg fra universitetsverdenen, og det er lidt forstokket, det er lidt svært at arbejde med, det er lidt svært at få forskerne i gang med det her. Men hvis man nu tænker frem i tiden, og så kunne det jo være interessant, hvis nu børn helt fra de små og går i folkeskole, naturligt simpelthen lærer at indtænke nogle principper sådan for social ansvarlighed, så det ikke er noget, vi skal putte ovenpå, men det er noget, man har med sig i bagagen. Og så, så skal man implementere socialt ansvarlige aspekter i alle fag. Og hvad skal en ny generation af medarbejdere så have med i bagagen fra skolen og fra uddannelsen? Interkulturel forståelse, det var et af hovedpunkterne, fordi hvis man bliver ansat i en virksomhed i dag, så kommer man til at arbejde på global basis, ikke? Engelskkyndighed, også meget vigtigt. Tværfaglighed og omstillingsparathed og fleksibilitet. Gode samarbejdsevner. En fornemmelse for, at man er en del af et større hele, en større mekanisme. Og det er igen tilbage til det der med, at det simpelthen ligger naturligt indlejret i den kommende generation. Og så almindelig sund fornuft. Så vil jeg fortælle jer lidt om min baby. PRME Leaders Plus 20 Competition. Vi har lige lanceret den her i januar på Aarhus Universitet.
en global konkurrence med fokus på udvikling af ansvarlig lederuddannelse. Det her PRIE, det er et FN UN Global Compact initiativ, og der er 6 principper for ledelsesuddannelse. De er lidt løse, og det tænker jeg, man godt kunne arbejde med i RCE. Så der er purpose, values, method, research, partnership og dialogue. Og så har vi så lanceret PRIE Leaders Plus 20 Competition, hedder den. Og ideen er, at man i teams af studerende, og vi har så også valgt, at man skal have en underviser med i de her teams for at sikre en faglighed. Der skal man konkurrere om at præsentere den mest innovative vision for, hvordan bæredygtige aspekter kan integreres i ledelsesrelaterede fag. Fordi nutidens studerende, de er fremtidens ledere. Og spørgsmålet, vi stiller, det er, hvordan udvikler vi en ny generation af ledere, der kan håndtere store samfundsudfordringer, såsom stigende verdensbefolkning, klimaforandringer, ressourceknaphed og fattigdom. Og det mener vi skal gøre gennem uddannelse. Og det er som sagt managementstuderende, og det er undervisere i management-relaterede fag, og det er over hele verden. Så vi har forsøgt at komme så bredt ud som muligt. Og priserne, det er deltagelse ved Rio Plus 20-konferencen her i juni, hvor holdet vil kunne deltage i nogle universitets- og uddannelsesaktiviteter. Og vi markedsfører det her globalt, så vi har taget fat i alle de største, synes vi selv. Mærsk, Vestas, Novozymes, Mandag Morgen og så videre. Så vi håber, at den når ud til ca. 100.000 internationale studerende. Kriterierne for at være med og i sidste ende vinde, det er, at der i bidraget er en grad af originalitet, kreativitet, og at man er god til at implementere de her bæredygtige aspekter, som vi gerne ser i fag og uddannelser fremover. Og det man så kan vinde, det er stipendier svarende til 100.000 til en rejse og et ophold i forbindelse med Rio Plus 20-konferencen i Rio de Janeiro, og så er det deltagelse ved den her Global Forum. Sådan nogle projekter her, nu ved vi ikke, hvordan det kommer til at gå endnu. Vi håber selvfølgelig, at der kommer en masse bidrag. Men det kunne jo for eksempel også godt være en måde for RCE at gøre det, jeg ved ikke. Men altså en konkurrence, som sætter i gang i Uro på den anden måde. Nu må vi se, hvordan det her går, så kan det være sådan en slags pilotprojekt på det i hvert fald.